Hej alle sammen. Her vil jeg lave en lille video med at finde nogle reservedele til en baby-up, som er ikke lige så nemme at få fat på. Okay. Det første jeg vil vise jer man kan få til baby-up, det er Bosch Super 4 tændrør, som I nok har set på en af mine videoer, hvis I går ind og søger på min profil. Så jeg vil lige bevise hvad det skal til, for at I har muligheden for at finde de samme reservedele. Okay. Så I kan se, nu er jeg ved min skrivebord på min computer, og vi så bare går ind på internettet. Sådan op og køre. Først så skal vi have nogle specifikationer og sammenligne med. Den vil jeg kunne finde inde hos T. Hansen, så det går vi ind på. Boom, så er vi inde på T. Hansen. Godt. Så går vi under bil. Og den har min nummerplade husket, så det er fint. Vi går bare videre. Og det er jo en baby-up. Normalt vil det komme en rød bil, men eller en mærkelig årsager, så er det ikke tilfældigt i dag. Godt nok. Gå under tændingsdelen, og så kan jeg se lige her. Skal jeg se, om vi kan få... Falder lige på kameraet. Zoomer lidt ud for at være sikker på, at I kan se det her. Det er bare min telefon, så jeg kan se det hele her. Så har vi et tændrør her. Og vi ender. Ser sådan derude. Det er det tændrør, du kan få til bilen. Et elektronisk tændrør. Og det er næsten uanset hvilken website du går ind på, og så finder og går under sin bil og finder, så står det på sådan en elektronisk tændrør. Det er jo ikke så meget ved, men nogle gange så kunne man godt tænke sig lidt mere premium, ikke? Men specifikationer, så det I skal huske, det er gevindstigning 1,25 mm. Gevindlængde, det er 19 mm. Og så selve gevindens omkreds, det er jo 12 mm. Så hvis vi så husker på det, så opretter vi en ny fan. Google. Så vil jeg så skrive baby-up reservedele. Jeg må undskylde, at jeg ikke er den bedste til at stave, men det håber jeg I bærer over med. Og så skal vi gå under bildel shop under Google søgen. Vi venter lige på at den kommer ind på siden. Så er vi inde på bildel shop. Så skal vi bare have en nej, det vi skal faktisk se under den, det er en Fiat 500. Jeg ved det lyder skørt, men prøv at holde på. Så vil I nemlig se noget forbavsende. Jeg tror jeg tog en forkert bil, kan jeg ikke? Okay. Det er så mange Fiat 500. Den vi skal have fat i, det er nemlig en 1,2 liter smart. Så den vil jeg meget gerne kunne finde inden for kort tid i hvert fald. 500, det kan ikke gå meget galt. X, Y.
døjer lige lidt med min hund. Han vil gerne have opmærksomhed. Jeg prøver på at få ham til at være. Bamse! Ud i stuen! Ud i stuen! I må undskylde mig her. Her har jeg fundet en Fiat 500C 312 for 2000. Hvad står der? 09 og 2009. Prøver at gå videre. Tændrør. Den er ikke registreret det. Prøver en gang til. Hjemmesiden den driller mig lige nu. Det er jeg lidt irriteret over. Den reagerer overhovedet ikke lige nu. Computeren. Prøv lige et sidste skud. Prøv på at refresh hjemmesiden. Se efter om det hjælper. Ja. Under tændrør. Skal vi ned. Her kan I se Bosch tændrør Super 4. Lad os lige prøve at se mere på det. Så jeg kan se på specifikationerne her. Så lad os gå ind på gevindlængde. Det er jo 19 mm. 19 mm. Så går vi over til T. Hansens. Det er også 19 mm. Okay, går vi tilbage igen. Så gevindstigningen, det er jo 1,25 på Bosch Super 4. Går vi tilbage. Så er der også 1,25 i gevindstigningen. Det var da dejligt. Så mangler vi bare bredden på gevindet. På standard, det var det jo 12 mm. Lad os gå til Bosch Super 4. Det er også 12. Men så bare det her tændrør, for at det skal sidde stramt, det kræver lidt mere moment. Den kræver 23 Newton. Og så har den jo en elektrodafstand for de 4 elektroder på 1,1 mm. Og ja, det var så det. Der har jeg fået en videodokumentation på, at man kan få et Bosch Super 4 tændrør til en VV op. Okay, det var da rart at vide. Den anden del, at jeg godt kunne tænke mig at vise for jer, den er faktisk meget nem at skaffe. Det er jo et luftfilter element. Et luftfilter element fra KN Air Filters. Og jeg har set, at man kan få dem på 3 forskellige hjemmesider. Du kan få dem på den hjemmeside, vi er inde på nu. Bildel Shop. Skal vi gå ned til... Ja, nu skal jeg lige være med. Kom nu. Modeller. Volkswagen, ja tak. Servedel til en VVM 8. måned 2011. Og min det er jo 44 kW 60 heste.
Okay, så skal vi jo gå ind under filtre, luftfiltre, luftfilterhus, gå derunder. Og så skal vi bare scroll ned. Boom, her. KN-filter. Så super, det var meget nem reservedel. Og den anden hjemmeside, man også kan få det på, det er Astina. Nu skal vi helt ned i bunden. Volkswagen. Og helt ned i bunden, og det er jo en VW op. Og under motor. Så kan du få 2 forskellige luftfiltre, så jeg kan se KN luftfilter, luftelement, eller det helt nye, en koldluftindsugnings sportsfilter. Så jo, nu har jeg set det. Den sidste hjemmeside, jeg vil vise, hvor man kunne få KN-filterne, det er jo inde på KN's egen hjemmeside. Det er knrfilters.com. Så er vi herinde. Og ja, søgeresultaterne de er klar. Hvor nemt kan man have det? Ja, knrfilter element. Super. Det var så det. Det hjemmesider jeg sådan kan til at finde knrfilters element. Så et andet reservedel, at jeg vil vise jer, man kan få, det er et oliefilter. Et oliefilter til bilen. Sådan en rigtig racer oliefilter med høj oliegennemstrømningshastighed og lavere friktion. Så der skal vi bruge nogle specifikationer simpelthen. Så de specifikationer, dem vil jeg gå ind på bildel shop. Jeg går lige under Google søgning, fordi det skulle pleje at gå meget hurtigere. Bildel shop, lige præcis. Bildel shop, ja. Og det er VW op, yes, vi fortsætter simpelthen. Så langt så godt. Det skal vi også bare gå under oliefilter. Så jeg kan se her. Så har vi oliefiltre her. Så det er fint. Så jo, nu har vi specifikationerne her. Så går vi tilbage til KN's hjemmeside. Så skal vi finde en simpelthen en polo, men først så tager vi årgang 2003. Og så en polo simpelthen. Men jeg ved godt at det lyder mærkeligt, men prøv at holde fast. Prøv at hænge på videoen. Og så en 1,6 liter motor. Og vi går videre. Boom. Så skal jeg prøve at se her. Så skal vi tage det her oliefilter her. Det her oliefilter. Det tager vi.
Det er det vi skal have. Så har vi nogle specifikationer her. Så den har jo 16 mm gevind. Så går vi over til standardfilteret her, som har 16 mm gevind. Det er fint. Så kan den da komme på gevindtappen der. Udvendig diameter, det er jo 76 stemmer her. Prøv at huske det. 76. Og så her, det her luftfilter her, det har outside diameters 76. Så langt så godt. Så pakningstykkelse, gasket. Hvor står der nu henne? Så er der nu henne. Men ja, det er jo de specifikationer I har gevind, og så bredden på filteret. Og jeg har målt filteret til at have en gasket på 72 mm. 72 mm med en målbånd. Og 72 mm, det er akkurat det samme som originalt oliefilter. Så det kan ikke være bedre, damer og herrer. Og hvis jeg lige hænger på, undskyld for at jeg rykker kameraet, jeg er lidt klodset, jeg ved godt. Hvis jeg lige hænger på, så er jeg snart tilbage. Her kan I se oliefilteret, jeg snakker om på hjemmesiden. Okay, og jeg har tomstok her. Så prøv lige mål. Udvendigt, det var jo 76. Right. Prøv at se her. Prøv lidt til noget lys. Okay, vi har filteret her. Tomstok putter vi på her, så jeg kan se 76 pakningsmateriale. Nu skal jeg lige holde den lige på. Det er jo en nødvendighed. Så jeg kan se her 72. Så, men højden den er jo lidt højere på oliefilteret. For eksempel på standardfilteret, det skulle den være, nu står der godt nok ikke lige nogen højde på deres specs. Så prøver vi lige at scrolle ned. Højde 79 mm. Det er sådan her på standardfilteret. Okay. Den her oliefilter, den er højde på 8,5 mm i højden.
Så ved I, så kan jeg også godt få et racer oliefilter til at vippe op. Det var det dejligt, var det ikke det? Okay, men så vil jeg lige vise jer noget bonusmateriale. Fordi at jeg har set nogle helt vildt fede bremseklodser. Hvis I vil have en rigtig god bremsekraft. Så prøv lige at hænge på. Vi skal lige ind på Astina igen. Så er vi inde på Astina, og det er bare samme procedure. VV. Og en op til das. Så skal vi ned til undervognen. Og prøv så lige at kaste blikket på den her sag her. Skal lige forstørre det. Er det ikke bare fedt? Det er rigtig gode sportsbremser til sin VW op, hvis man vil have rigtig god bremsekraft. Jeg har bestilt et sæt, og det får I i en video lige så snart jeg modtager den. Nogle rigtig fede sportsbremser. Du får 2 bremseskiver for knap nok 2100. Jeg ved, det er dyrt, men hey, prøv at se den mega fede finish de har lavet. Med krydsboring og med køleriber. Og så er den blevet belægget. Og den der materiale de bruger, det er ikke nogen flosser eller spåner i materialet, så I kan se det er so smooth cut i enderne, diamond cut, og så rigtig god finish, og så den blev drejet lidt af her. Det vil jeg lige vise jer i hvert fald. Så hvis I synes godt om min video, så vil jeg gerne kunne tænke mig at I gav mig en tommel op. Og hvis I gerne vil blive underrettet om, når der sker nogle nye ting på min kanal, så vil jeg sætte pris på, at I abonnerer min kanal. Og hvis I vil gøre mig en tjeneste, så vil jeg sætte pris på, hvis I deler denne video med jeres venner på en social medie som Facebook. Og så ikke andet mere at sige, at I må have en rigtig god dag i hvert fald, og så smutter jeg igen.